1 pint. Denne månedens øl er Sierra Nevada Torpedo. Lækker, kraftig, humlet øl. Sierra Nevada Torpedo. Der er flere grunde til, hvorfor jeg drikker Torpedo. Jeg synes tiden, jeg synes humlen, det der kraftige, det er noget, som virkelig jeg har lært at drikke, og drikke med velbehag igennem alle de her år, hvor jeg har drukket øl. Jeg vender mere og mere over til de her typer her. Og så har vi faktisk med et bryggeri at gøre, som arbejder med nogle fantastiske visioner og nogle fantastiske holdninger. De skal ikke være CO2-neutrale, fordi de bliver lovgivet. Nej, de er CO2-neutrale, fordi de vil lære det. De skal ikke bruge helt humle, men de bruger kun helt humle i deres produktion. Det her, det er virkelig et specielt bryghus. Og jeg glæder mig til at åbne den her flaske og præsentere ølens smag og farve for jer. Ja, det er en fornøjelse endnu en gang at åbne sådan en øl og hælde sådan en øl op i glas. Se den her lidt mørkegyldne farve, hvor vi kan se det her karamelmalt træder meget kraftigt og meget tydeligt igennem. Det er bare en rigtig flot øl. Ja. Helt klart noget andet, end det vi er vant til. Meget kraftig citruskarakter. Jeg tror måske, der kunne være kaskade i den her øl her. Lad mig prøve at tage smagen også. Wow. Det er humle efter mit hjerte. Jeg har virkelig brugt lang tid på at prøve at lære at drikke alle de her forskellige øltyper. Og jeg er lige pludselig kommet til en passage i mit liv. Jeg starter ved at være 50 år gammel. Lige pludselig, så fanger humlen mig. Humlen har fået greb i mine kæber. Hvis jeg skal have rigtig øl, så skal jeg øl med meget humle. Og jeg tror, der er rigtig mange af jer, som giver mig ret i, at Torpedo er et rigtig, rigtig godt valg, hvis man vil have en kraftig humleøl. Skål!